Velkommen til min YouTube-kanal. Mit navn er Danny Hegaards togkanal. Her har vi 50-20'eren som intercity-lyn til Aalborg. 50-20 med ny logo på. Og med røde døre. 54-20 og 52-20 klokken med sammen. 50-70 med røde døre. 54-70 og 52-70. Og mit navn var Daniel Hegaards togkanal. Husk at give denne video like, et ekstra like, og min kollega togkanalens video nede i Horsens har også set den her, så husk at give video et ekstra like. Og mit navn var Daniel Hegaards togkanal. Vi ses i næste video. Her fra Aarhus Banegård.